Goddag. Jeg kommer fra et land og vil gerne fortælle dig en historie. En både spændende, nervepirrende og medrivende historie. Men også sørgelig og lærerig. Så hæng på. Den hedder Historien om den tomme stol. IT-chefens værste mareridt. Der var engang en IT-chef. Hun var succesrig, havde en god karriere. Hendes afdeling var effektiv. Hendes medarbejdere var tilfredse. Direktøren var tilfreds, og kunderne. Alt kørte på skinner for hende. Lige indtil den dag, hun stødte på den tomme stol. Hun havde hørt om den. Det har jo alle. Men hun havde slået det hen som en vandrehistorie. En urban legend. Men pludselig stod den der. Den tomme stol. Den ville ikke gå væk. Den forfulgte hende overalt. Hun kunne ikke spise. Hun kunne ikke se tv. Hun kunne ikke. Hun kunne ikke sove. Det var forfærdeligt. Hendes liv var ved at gå i opløsning. På grund af den tomme stol. Nu spørger du dig selv, hvad hun gjorde. Hvordan hun slap væk fra den. Men det gjorde hun ikke. For hun ringede ikke til os. Så må vi forestå, at du ringer til os, hvis du møder den tomme stol. For vi ved præcis, hvem der skal sidde på den. Vi er eksperter i at matche din tomme stol med den rigtige IT-kompetence. Og vi har været det siden 1987. I dag er vi en del af Manpower, så ring endelig 45 90 28 00, hvis vi kan hjælpe. Eller andet. Vi ved, hvem der skal sidde på din tomme stol.